starter med at skåle med kameraet, ikke? Jo. Skål. Skål. Så vil jeg gerne sige, at jeg liderlig. Jeg er pisse liderlig. Du er liderlig, fordi at du er til en fest, hvor der er omkring ud af 900 elever, og der er kun 4 sådan slutty nurses, og det synes jeg er for ringe. Man kan sige, at der er for lidt sygeplejersker til den her... Kan man kalde det udklædningsfest, eller er det bare komme som du er? Jeg vil ikke kalde det udklædningsfest, jeg vil mere kalde det som om, at folk kommer udklædt, netop fordi de ikke kan score i byen. At de kommer fra et eller andet for at sige, jamen jeg er pingvin. Okay, men så duer jeg ikke til noget, så er jeg klodset hele vejen. Og så kommer folk over på mig, når de vil, fordi netop jeg er pingvin. Det er det, jeg ser den her fest som om. Man kan måske kalde den, vi omdøber den til Spring ud af skabet fest 2007. Tak skal jeg. Der er for lidt sygeplejersker.